budget er der, så ved vi ikke noget. Det er der formentlig. Det virkede fint nok her sidste gang. Ja. Men det bliver noget med mange mennesker, der skal med busserne og sådan noget. Men de kører hele tiden, og det bliver nok et større problem, når man skal tilbage. Fordi der skal alle afsted på én gang. Men det har aldrig fungeret. Det er sjovt, du skal hele tiden bede. Der er ikke mange damer her. Det gjorde du over i København. Det er jo helt perfekt. Han skal lige have flaget. Se ham der. En eller anden tager lige ved her hurtigt. Han tager lidt billede. Han bare fundet hvad der er op og det. Det er det op. Det er det op. Ja, det er godt. Nej, det er godt. The king of Viking. Forstår det ikke. Nu er der 8 mennesker, der er med der. Hey! Hey! Franska! Victory for Denmark! Yes! Yeah. Wow. Thank you! Don't make you shake my wife.
Det er også det, jeg har fået at vide min agent, at jeg er bedst til. Skal jeg lige sætte fingre i lige med? Ja! Må det komme her? Jeg tror, det går på